Kunne du godt tænke dig at opleve en hel uge på rå frugt og grønt, og samtidig lære, hvordan man spiser en rå frugtbaseret kost? Hvis ja, så tag med på mit frugt- og detox-retreat i Tjekkiet. Det er en hel uge sammen med mig, hvor jeg simpelthen tager dig i hånden og hjælper dig i gang med alt det her. Jeg er ikke selv, det kommer en anden går til, hvis du har. Det er 6 dage, 7 nætter, hvor vi sammen skal i gang med at lave maden. Jeg lærer dig det helt fra bunden. Jeg lærer dig alle principperne bag det. Der vil selvfølgelig også være masser af yoga og meditation og afslapning og fælles aktiviteter, sådan så at ja, det ikke kun går op i madlavning det hele. Men det er en hel uge, hvor du simpelthen forkæler dig selv på den bedste måde. Stedet er en gammel vandmølle ude i en super smuk bjergdal i Tjekkiet, og det er nogle af mine venner, som har det, og de har simpelthen været på den her kost i henholdsvis 15 og 9 år. Og de vil også være der, de vil være med til at undervise lidt og demonstrere, hvordan man lever på den her måde og laver den her kost. Nej! Og det bliver simpelthen en uge, der forvandler dit liv og dit helbred og din energi på en måde, som du formentlig aldrig nogensinde har prøvet det før. Du vil begynde at detoxe, du vil få fuld styr på alle de her principper, og det vil være så meget nemmere for dig, end hvis du står derhjemme alene med det. Der vil nemlig ikke være alle mulige fristelser til at falde i med. Det har simpelthen været ren forkælelse. Det har været fantastisk at være med, synes jeg. Det er virkelig en gave at komme herned en uge og blive forkælet på alle mulige måder. Det har været fantastisk at have lov til at være med til. Noget af det, som jeg glæder mig rigtig meget til at vise dig, det er et helt specielt sted ude i skoven, hvor at to tektoniske plader de mødes. Der skal vi nemlig ud og meditere. Og der er en helt speciel energi, og der kan man nærmest mærke, at det kilder i tæerne, når man går derude. Så der skal vi ud hver dag og meditere. Vi har mediteret også, og det har virkelig været noget, der har været god til mig, og som jeg kan føle. Som jeg føler, at det er noget, jeg har brug for, og noget, som jeg burde gøre noget mere af. Bare det i sig selv vil gøre en kæmpe forskel, især hvis du kommer fra et liv med masser af stress og jag. Så at komme ud i naturen og bare blive fuldstændig nulstillet, det vil være det hele værd. Så har vi haft yoga hver morgen også, og det synes jeg for mig, altså jeg er godt nok lidt stiv i det, men hun har bare været rigtig god og blive til det. Det har været dejligt at vågne op til yoga, og altså for begyndere og for alle, der har brug for at få deres lemmer til at vågne op. Jeg vil til at gøre det, når jeg kommer hjem også. Det der med at lave nogle faste morgenrutiner med det. Noget andet, jeg også rigtig gerne vil vise dig, det er Peter og Alexandras have. Det er altså dem, som har det her sted. Og de dyrker hele sommeren, der dyrker de rigtig meget af deres egen mad. Vi skal rundt og se haven, høre hvordan de gør det her, fordi det gør det jo billigere, og det er økologisk. Og ja, måske får vi også lov at smage noget af det, de har dyrket. Men der er i hvert fald rigtig mange spændende ting, vi skal have oplevet på det her retreat. I de daglige madlavningsworkshops lærer du, hvordan du tilbereder super lækre retter af rå frugt og grønt. Menuen står på alt i frisk frugt, salater, juices, smoothies, grønne smoothies og lækre raw food retter, som for eksempel vegan sushi, ice cream og fyldte peberfrugter. Sammen med de andre deltagere er du med til at lave alt den mad, vi spiser. Du kommer hjem med en e-bog fuld af nye opskrifter og en masse ny inspiration til retter, som du selv kan lave i dit eget køkken. Maden, den er frugt, og det har været grønne smoothie, hvad der for mig har sat gang i maven. Jeg var bange for med maden, om jeg ville blive mæt og sådan ting der, men det har hurtigt ikke noget problem. Jeg har været mæt hele tiden, og jeg har faktisk ikke, jeg har savnet lidt i starten måske i anden mad, men jeg har været rigtig glad ved det, og jeg kunne faktisk godt forestille mig, at jeg kunne leve sådan her på den måde også derhjemme. Den oplevelse, det her følelse af, at man kan leve på den måde, det har været rigtig glad, har været rigtig godt for mig. Det er værd at anbefale til folk, der har brug for at komme hjemmefra og prøve at være et sted, hvor der kun er frugter og grøntsager. Ej, de lækker de der crackers her. Wow. Så er det næste. En juicekur. Det er jo så det her med kun at juice. Altså det kan være appelsinjuice, vindruejuice, æblesaft. Jeg har fået rigtig mange nye oplysninger, som jeg ikke var klar over. Med ting, der var i mad, og hvordan maden fungerer sammen, og alle de der ting. Jeg har vidst en del om kost ved i forvejen, men der er alligevel mange ting omkring detox, og hvordan det er at leve på sådan nogle frugter, som jeg ikke vidste noget om, som jeg er rigtig glad ved. Men også
personlig udvikling faktisk også, synes jeg. Vi har haft noget omkring følelser og intuition og sådan noget. Det har virkelig været noget, der har flyttet mig som person, synes jeg. Så i den her uge, der får du masser af undervisning, fuld forplejning, masser af aktiviteter og masser af workshops. Og jamen, det vil simpelthen være en uge, som kan forvandle dit liv på rigtig mange områder. Jeg synes, det er altid dejligt med sådan nogle mennesker, man møder på nogle steder her, fordi det er nogen, der er fuldt af glade og positive og har meget at byde på. Man kan lære så meget af de folk, der kommer her. Det har været godt at komme alene på den måde, at det har været min beslutning, og det er tydeligt, at dem, der også er her, at de fleste ikke kender nogen andre og har taget beslutningen selv. Stedet ligger cirka en times kørsel uden for Prag. Området, det er virkelig, virkelig smukt. Virkelig fantastisk. Der er så mange dejlige gåture, og jeg elsker at gå ture, så jeg har gået simpelthen så meget. Mange flotte ting at se på, synes jeg. Jeg er virkelig glad ved det. Værelserne er simpelthen tip-top. Der er plads til vores tøj, og der er blomster, og jamen, en fantastisk seng at sove i, og natbord, der er. Jamen, bare det hele. Lige nu, der er det den sidste dag, og jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være lidt træt, fordi jeg skulle nødig gå glip af noget. Hvad har været det bedste? Jamen, det har maden og naturen og jamen, det hele. At det har været en hel uge, det har været det allerbedste. For nogen, der er i tvivl om, det her er en god idé, så ja. Vil jeg foreslå, at det er det. Så lyder det spændende, kunne du godt tænke dig at lære mere om, hvad det her går ud på i hvert fald, så gå ind på hjemmesiden fruitretreat.com og ja, kom med og være med, sådan, så jeg kan hjælpe dig med alle de her udfordringer, som de fleste begynder at løbe ind i. Og er du ikke begynder, jamen, så er du selvfølgelig også meget velkommen. Så vil det bare være en super lækker uge med ja, alt i rå frugt og grønt og masser af aktiviteter og andre sjove mennesker, der er glade for at spise på den her måde. Det eneste, du skal være opmærksom på, det er, at der faktisk kun er omkring 20 pladser, og en del af dem er allerede taget, så du skal ikke vente for længe med at melde dig til. Og så håber jeg, at vi bare får den mest forrygende, bragende, fantastiske uge. Kan du have det godt. Hej hej.